Fra Irland, Shane Green og han videre i touch Chile. Efter out of touch med Down Chen som morfar. Shane Green var med på det irske hold, der blev nummer 9 i PSI FIA European Jumping Championship holdfinalen tidligere på ugen, og deltager også i den individuelle finale lidt senere i dag. Five faults in the first phase, one for exceeding the time allowed. Det blev til 5 fejl i første fase, 1 for overskridelse af fejlfri tid. In the arena now from the Netherlands, Jeroen Dondam riding Zenit SFM.